Yes, der er TV-avisen nu. Om 1 minut. Så, det ved jeg ikke, bare drop det. Jeg er ved at lave noget, læse noget, der er mere spændende, tror jeg. For mig. Jeg er ved i Lidl og købe. Det er altså simpelthen for dyrt at købe slik. Sådan en koster altså 30 kroner, sådan en lille pose. Så er det altså bedre bare at købe sådan en lille sådan to chips til 12 kroner. Og så er der altså næsten ikke noget i. 250 gram, 29 kroner. Så der er altså mange penge for lidt. Så nu kan vi se lidt af den der tæmmervis. Lad os gøre det. Så, ved du hvad, det var så 105 kroner, jeg har ikke penge til det, så. Fordi, så kommer jeg til at have 0 kroner ved opsparing, det ved jeg ikke. Så jeg vil lige se lidt af det der TV-avis, spise noget slik.